den nye sag. I modsætning til hvem har jeg også orienteret en lille smule om turen. Ja. Og blandt andet så kan jeg sige, at vi kommer op igennem Nygade og Bjergeby. Og det er faktisk kun for at se, hvor aldeles umuligt kedeligt man kan lave en gade. For det er fem af de kedeligste gaderne, jeg kender hele øen. Men det kan vi lige lægge på det mærke. Senere kommer vi tilbage til Nini Lars, der er en, der hedder Bjelkevej. Og det vil jeg sige, hvorfor. For gamle Louis Kuffer, som startede Blåbæk byforretning, startede med at støve bjælker og bygge hus, ligesom blokhus. Og det er der masser af der, derfor kommer vi til Bjelkevej. Men det er jo et sted, vi aldrig kommer ellers. Så lad os bare køre rundt i den tur. Så kommer vi til at køre hele den nye ringvejen, lige for det er længde, vi har lidt mere der. Og så har jeg noget kurskraft for en rundvisning. Og der drikker vi kaffe i kantinen. Selvfølgelig fordi vi er alle sammen ude om, efter jeg ser. Det er kravet. Og mere har ikke sagt, vi kører kun en time til, eller godt og vel. Og så er det vel det. Derfor vil vi lov til at stille spørgsmål til Albertens pengepakke. Og jeg skal bare lige ringe til portvagten, det er 10 minutter før vi er der. Og så lukker han vores eng, og så holder vi der enge, og så får vi, han jo viser vores rundt, hvor det er det på fingeren. Det er programmet. Så må vi bare sadle op. Ja, velkommen til Østkold. Ja. Jeg hedder Knud Ek, og jeg er vagtplan- og maskinmester på den her lille fabrik. Og Østkold Produktion, som vi hedder, det er et aktieselskab ejet af Østkold Holding AS, som vi har en aktionær, og det er Bornholms Regionskommune. Ja. Vi er 6 datterselskaber, kan man også kalde. Og vi er så en af dem, og vi prøver altid, at det er os, der tjener penge. Det er vores liste, der producerer noget. som sagt, så er vi 11 maskinmester her. Nej. 11 maskinmester her. Så. De 6 på første vagt, så har vi 2 afløser. Og så har vi et par chefer, og så en nede på værkstedet. Og vi er alt, så er vi, jeg tror vi er 44 hernede. Så har vi jo selvfølgelig på hver vagt, så er der jo maskinpasser, som vi faktisk vil forlænge her. Jeg kan jo ikke bare løbe her for hele tiden. Og når vi kører med kedler, så har vi en kedelpasser per kedel. Og kedelpasser, det er sådan lidt, han har ansvar for den kedel. Hvis jeg fortæller ham, at han skal gøre det, det synes han ikke, så gør han ikke. Godt nok bestemmer jeg her, men jeg bestemmer ikke over ham. Det er hans ansvar. Han har certifikat, hvad han kan det der også. Så skal der en skriftlig bevægelse til, hvis man skal overtage. Men vi kan ligesom starte med, hvad vi har her. Den her pult herovre. Det er i min alder og ældre. Det er de fleste af os, kan jeg sige. De har slået blok 5. Så kan det blive sat et blok der i. Åh, hvad var det? 74? Jeg kan også have udfaldende. Ja. Der har vi Tobias inde derovre og kedlen her. Så her har vi en kedelpasser. Han sidder her og fyrer. Og også i vagten her, vi har Tobias. Og efter de der ord med børnesygdomme, så er det faktisk en fantastisk stabil kedel. Den er dyr. Det er ren oliefyret. Det er dyrt. Men den virker hver gang, med sådan lidt, skal lige kildes lidt omvendt. Den havde nogle af nedbrud i starten. Jeg kan huske, min far fortalte, at de skulle til stor familiefest.
Så gik strømmen jo en time før de skulle være her. Ja, nå ja, det tager cirka en time, så han kunne det papirmaskine i lommen. Så da han kom ned, så var der mange andre, de havde fået en gammel råbning frem. Så de kom med plaster rundt omkring overalt. Men så han kunne stå på papir. Og herovre, der har vi Peter herovre. Og fire turbiner. Nu er der to turbiner tilbage, og to kedler. Og der er ikke noget af dem, der kan køre faktisk. Kedlerne er ikke synet, altså. Hvis de skal køre igen, så skal der en. Så skal der ofre nogle penge på dem. Men nogle gange, så kommer prisen så højt op, så bliver vi aktiveret. Så starter vi op. Men så skal vi op over os. Hvis de kan betale sig på, de har set. Nej, vi skal starte. Nej, vi bliver styret af noget, der hedder Energinet.dk, som styrer alt energiforsyning i Danmark. Det er for, at prisen skal slå helt. Nej, det er fordi, ellers så bliver hele landet sort. Hvor meget de laver, så kan man sige, at ingen får mindre end en halv time, så falder den 21 megawatt. Det er hele blok 5. Så hvis vi ikke havde søkabel, så kunne vi slet ikke tyre med så meget vind. Overhovedet. Der er flere koger. Jamen, der har du været til modtaget. Hvis du vil betale for det. Ja, ja. Ja, ja. Men jeg mener, det er vel bedre at fri det. Jamen, så længe der er så meget afgift på, så det kan ikke tage sig. Så er det bedre at stoppe i møllen. Vi må stoppe i møllen en gang imellem. Men det har du godt set. Vi sidder jo hver nat. Nattevagten, han sidder og laver et forslag til næste dags, næste kommende døgns produktion. Og sender ind. Nej, det gjorde vi morgen gang. Og der har jeg gjort i morges. Men han laver et forslag. Det er ikke sådan, jeg virker. Fordi så fjernværmen, det bruger vi faktisk ikke mere. Men det her disse lund, den stod med store. Det er så, hvad vi har tilbage af de gamle kedler. Jeg kan ikke huske, hvor de er på. Der kan man se, at den ligger på omkring 24 grader. Jeg kan ikke huske temperaturen. Den der, den bliver bygget op til olie. Et eller to år før den første olie. Det var lige det. Hvor skal jeg fjerne? Den der, den bliver ikke bygget op. Hvor meget for det her gulvet? Hvorfor det? Der kan gemme sig lige så meget af en så vi har fået ved at der skal der være en lille rum. Vi skal have den her næs. Næs skal vi have den. Er det sandt? Vis? Ja. To første, vi har 5 megawatt. De to sidste er på 5,5. Men igen, så jeg skulle have en temperatur, der bestemmer det. Om sommeren kan vi ikke køre på det. Og have temperaturen på hvert fald, det er en 20 grader, så der har vi ikke kørt noget. Det er imponerende at høre på, når jeg sammen kører på den plads der. Og turbolagen har brugt op i omgangen. Man kan høre, det er jo lidt af det energi. Ja, når jeg går sådan. Så har jeg set, vi har startet dem på. Når vi kører tømmer, så. Det er ikke. Det er værste, man kan skrive. Hvor du går tøjet, der skal bruge. Det er en af det, vi skal. Det er vildt. Den har ikke været vildt.
Her der koster vi kunden ikke. Helt, der sidder en koster. Kommer op og bruger siden. Så det koster helt bagved. Og så kører vi. Jeg bruger det roligt fremad. Sidste tømmer slækker nede. Og han syger lige herpå. Og ja, hans vigtigste det er faktisk den skærm. Det er vandstanden, der er forkedet. Den skal holdes. Det er meget kritisk, hvis den bliver for højt. Ja. Så det er bare stop. Kan lige vise jer, der var en. Jeg sidder nedad på en af sikkerne. Og ingen tjener den. Og man fandt ud af, at der var en dårlig forbrænding. Så der sidder en tæring. Så er en af røren ingen tjener den. Jeg mener, vi skal ikke have ro, det gik her, så kører jeg ved ikke. Mange vil køre. Hvad? Nimbus. Hvad er Nimbus? Hvad er Nimbus? Hvad er Nimbus? Jeg har været til Nimbus.